Gang så. Jeg, som sagt, jeg hedder Alexander, og jeg skal fortælle lidt om autismens historie. Og så har jeg lige nogle tilkendegivelser, inden vi går i gang. Jeg ved rigtig meget om det, der er foregået fra før 1988. Det er ligesom mit specialområde. Men jeg vil også tale om, hvad der foregår efter. Men hvis det virker lidt som om, der er sådan lidt en balanceskydning, så er det derfor. Og så er der rigtig mange ting i autismens historie, jeg kommer til at let og elegant springe over. Fordi der er nogle ting, jeg tænker, at I ikke har. Det skal også være hyggeligt. Så det skal ikke være fyldt med alt for mange tudehistorier. Og alt for meget ubehageligt. Men det er der desværre rigtig meget af i autismens historie. Men det skal jo helst handle om noget, som også giver mening for sådan mennesker, der ikke synes, det er så fedt. Og så vil det være mig, der snakker mest. Og der vil selvfølgelig være PowerPoint slides osv. Men jeg tager det bare stille og roligt. Det skal også have sådan lidt foredragsvibes, så det kommer jo til at være sådan lidt mig, der går lidt frem og tilbage og snakker. Og jeg er også selv autist, så det kan godt være, at jeg lige pludselig går ud af en tangent. Så må I lige, jeg ved ikke om der kan sende en push-besked eller sådan noget, og få mig tilbage på sporet. Har det med at gå ned i et kaninhul. Det er jo også meget sjovt. Og så er der ting, som jeg ikke vil vise. Der kommer ikke til at være nogen grimme billeder, der kommer ikke til at være nogen grimme beskrivelser og sådan. Og der er også noget ophavsret med nogle af de der billeder og sådan noget, som jeg ikke har taget med. Og så er der nogle personer, som jeg har udladt, fordi jeg har ikke lyst til at stille folk i et alt for dårligt lys, historisk set. Og så er der også noget med pladsmangel, og jeg har ikke lyst til at indfordomme folk alt for meget. Så det er også derfor, mine slides virker måske sådan lidt spartanske. Men nok om det. Lad os springe ud i det. Bum! Så, hvad er det ordet autisme betyder, og hvor kommer det fra? Det kommer oprindeligt fra en gut, der hedder Eugen Bleuler, som var inspireret af Freud. Og han beskrev skizofreni for første gang. Det var ham, der kom med ideen om, hvad skizofreni var, og satte ord på det. Han lavede flere værker. Men en af de ting, han gjorde, det var at faktisk opfinde ordet autisme, som kommer af det græske ord autos for selv, og så isme, som er en betegnelse for noget af overskud. Så autisme, det betyder faktisk selvoptaget, eller på en eller anden måde indesluttet, eller egoistisk faktisk, er et andet ord, man kunne bruge. Fordi ego er jo latin for selv også. Egoisme. Så autisme er heller ikke noget originalt græsk ord, så det er jo så noget sammensat, som her Eugen Bleuler har lavet. Og det er egentlig i sin oprindelige betydning slet ikke en diagnose. Det er et symptom på nogle af de tegn, han så hos sine skizofrene patienter. Med at de satte sig simpelthen bare ind i deres egen verden og afskærmede sig helt fra alt og alle, fordi de havde det skidt. Og så kaldte han det en autismusreaktion. Det er jo egentlig ikke så rart at tænke på, men sådan er det. Hvor er der et eller andet skidt der? Okay. Skal der være nogen, der siger, at jeg skal stoppe. Så lige meget. Så, men det er Eugen Bleuler, der er ophavsmand til ordet autisme, men ikke til diagnosen. Og så er der, gennem historien der er jo mange historikere, der synes, det er meget spændende det her med, at efterdiagnostisere folk i fortiden. Og det vil jeg gerne kommentere lidt på, for jeg synes selv, det er lidt interessant. Fordi det er jo faktisk lidt kritisk, eller ikke kritisk, det er jo lidt kritisabelt, at nogle historikere vælger at sådan, diagnostisere historiske karakterer, eller historiske personer. For eksempel, et godt eksempel, det er, der Martin Luther har en beskrivelse af en 12-årig dreng i 1500-tallet, som opfører sig meget underligt, og har en eller anden form for udviklingshæmning eller mental retardering. Og der er mange, der har sagt, at han måske har været meget autistisk, eller har på en eller anden måde haft nogle af de tegn der. Men der er jo ikke noget, vi kan basere det på, udover Martin Luthers beskrivelser. Og så er der den danske konge, Christian 7., som I nok alle sammen kender fra forskellige tv-serier og film. Den kongelige affære, tror jeg, den hedder. Det er ham, der er sindssyg, Christian 7.
der er mange historikere, der også mener, at han har haft en eller anden form for diagnose, om det så har været ADHD, autisme eller et eller andet oveni. At han fik bank af sin far, som nok gjorde ham vanvittig. Så, og så er der også drengen fra Avignon, er et rigtig godt eksempel på en, man har kaldt autistisk. Men der er også igen drengen fra Avignon, han blev ligesom efterladt ude i en skov, eller i en kælder, eller hvor det nu var, og var ikke i kontakt med nogen mennesker, før han blev sådan noget 14. Og han udviklede sig en masse symptomer, man ville kalde autistiske, eller ikke autistiske, det ved jeg ikke. Han var i hvert fald meget mærkelig, den dreng. Men der er mange historikere, der i hvert fald gerne vil kalde ham autist af en eller anden grund. Og han egentlig i virkeligheden nok har været meget omsorgsvigtet og skadet. Så er der andre eksempler, som jeg meget hellere vil kalde autister. Det er nok Karl den 12. af Sverige, krigerkongen. Da han blev 18, så blev han konge, eller han blev konge af Sverige lidt før. Men da han blev 18, blev han myndig og kunne overtage riget af Sverige, og han valgte bare at gå i krig med det samme. Det var hans særinteresse. Han var pisselig glad med, at han gad ingenting, udover bare at være i krig. Han gad ikke damer, han gad ikke læse, han skulle bare i krig. Og det var han resten af sit liv, de næste 20 år. Fra han var 18 til 38, så synes jeg bare, at krig og militæruniformer og så videre var rigtig spændende. Og så er der Isaac Newton. Han er også et godt eksempel på en, der nok har været Asperger, og var super nørdet og gad heller ikke rigtig andet end sin lille særinteresse inden for fysik og så videre. Og ja, men der er problemer med alle de her mennesker, er, at vi diagnostiserer dem jo ud fra noget biografisk materiale og nogle historiske kilder, og det er jo ikke så, altså det er ikke så videnskabeligt, eller hvad man kalder det. Det er ikke så legitimt. Det er jo bare sådan et eller andet, man baserer det på en mavefornemmelse. Ja. Og så er selvfølgelig, det her det er Karl den 12. Til venstre, og så er det Christian 7. til højre. Men det er så efter 1800-tallet, at efter Sigmund Freud kommer til med psykoanalyse og det her med, at vi har en psyke, at man bliver interesseret i det her med menneskers sådan mentale helbred. Og det er især efter 1. verdenskrig, at det begynder sådan at træde i kraft, og der kommer flere institutioner og børnehjem rundt omkring i verden. Nogle af de første sådan børnehjem for psykisk syge børn, eller hvad man nu vil kalde det, bliver sådan oprettet rundt omkring i Europa. Et af dem, det er i Ukraine, og hun er blevet lidt halvberømt på det seneste, hende der Brynja Sukharavia, eller hvordan man udsender det. Fordi det er fra 2018, mener jeg det er, at der er kommet nogle nye dokumenter frem, der viser, at hun har haft nogle indsigter i autisme, som har været meget moderne for sin tid. Og hun har så fået sådan en eller anden form for sen anerkendelse. Og hun har jo så kaldt det skizoid psykopati i sin tid, der i 20'erne og lidt senere. Men hun skulle have været en meget sympatisk dame alligevel. Man skulle huske på den her tid i 20'erne, der kalder man det alt muligt. Autisme. Man adskiller simpelthen ikke mellem skizofreni og andre former for diagnoser overhovedet. Alt der var skizofreni på det tidspunkt. Hvis børnene opfører sig mærkeligt, så er det bare fordi de er syge i hovedet. Ganske simpelt. Sofie Madsen så i Danmark opretter også et børnehjem. Hun bliver inspireret af en, der hedder Thora Konstantin Hansen, som opretter et andet børnehjem for handicappede børn i 1924. Men vi kommer tilbage til Sofie Madsen senere, fordi der er noget interessant ved hende i forhold til det børnehjem, hun starter. Men der er mange andre børnehjem rundt omkring, som bliver oprettet. Der er blandt andet et i Cornwall, mener jeg. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men der er flere rundt omkring. Så det er ikke noget, der er ikke noget usædvanligt ved på den her tid, at der har været nogle institutioner, eller nogle børnehjem, eller nogle plejehjem, hvad man kalder det, hvor der har været autistiske børn. Og på det her tidspunkt er det kun børn. Man taler slet ikke om voksne autister. Jeg kommer til lidt. Så er der Hans Asperger.
han er så også før diagnosen blev oprettet rigtigt. I 1930'erne, der har han også nogle teorier om, hvad autisme er. Og han kalder det så også autisme ud fra Eugen Bleuler's begreb om autisme, ikke? At de børn, han har, de opfører sig autistisk, fordi de adskiller sig fra omverdenen og afskærmer sig. Men han udgav i løbet af sin tid i 30'erne, der er rigtig mange artikler om autistiske børn, men ingen af dem er ligesom blevet læst uden for Tyskland og Østrig, fordi i 1938, der overtog Nazi-Tyskland Østrig, og så har Hans Asperger ligesom blevet glemt, fordi hans værker er ligesom blevet skrevet under 2. verdenskrig også, og man har ligesom adskilt det fra den anden del af Europa, der ligesom har skrevet, og USA, som ligesom, hvor de andre har skrevet andre ting om autisme. Men der er også det, at Hans Asperger samarbejder faktisk også med nazisterne, det er ikke så godt, og det vil jeg springe lidt elegant over, fordi det er ikke så rar historie at høre om. Skal I se. Ja, og så er der også mange, der siger, at han selv havde sin egen diagnose, hvilket nok er sandt. Han var meget spøjs og havde ikke så mange venner, og kunne egentlig bare godt lide at lave det, han synes var spændende. Hvilket var at være børnepsykolog. Han levede til 1980, men efter 2. verdenskrig hørte man ikke et pip fra ham. Han var nærmest musestille, holdt hovedet meget lavt. Og hans diagnose er ikke hans eget arbejde, så vil sige. Asperger-diagnosen er ikke ham, der rigtig har opfundet den faktisk. Det kommer meget senere, det vil jeg vende tilbage til. Men han lagde rigtig meget vægt på det biologiske ved autisme, især også fordi han var inspireret af den bølge, der var i Tyskland og Østrig på den her tid med, ikke eugenik lige frem, men det her med, at man var interesseret i biologi og adfærd, og hvordan genetik ligesom påvirkede vores menneskelige måde at være på. Og han havde jo egentlig ret. Altså biologi og autisme er jo forbundet. Men det var der ligesom ikke så mange, der havde appetit på lige efter 2. verdenskrig. Så han var heller ikke så populær. Så man glemte ham lidt med vilje. Men ham, der ligesom er den rigtige ophavsmand til autisme-diagnosen, det er Leo Kanner, som var i USA på det tidspunkt, han skrev. Og han var også jøde, og havde også været forfulgt i Tyskland osv. Eller Østrig, jeg kan ikke huske, hvor han kom fra. Men i hvert fald, han var flygtning, og han skrev så en skelsættende artikel i 1943, som den er her. Det er titlen på den. Den hedder Autistic Disturbances of Effective Contact. Og den er meget berømt. Det er ligesom startpunktet for autismens historie. Det er den, alle refererer til alle steder hele tiden. Og han havde 11 børn, som han undersøgte, og så sagde han ligesom, at de her 11 børn, de har nogle klare lighedstræk, og de har nogle faste symptomer, og så har han ligesom baseret de 11 børn på den diagnose, han lavede, der var infantil autisme, eller Kanners syndrom, som den hed. Og han lagde især vægt på, at der skulle være kontaktmangel, der skulle være repetitiv adfærd og dårlig sprog. Og det var ligesom de store symptomer, han mente, der skulle være til stede. Især hvis de her symptomer kom før 3-årsalderen, hvilket er derfor, det hedder infantil autisme, fordi infant, det er latinsk for spædbarn. Men en af de 11 børn Kanner havde, case number 1, han lever faktisk stadig i dag. Det er meget interessant. Donald Triplett, den første autist, han er still going strong. Og det her, det er fra Leo Kanners artikel i 1943, hvor at man kan se, at han skriver om case number 1, som er Donald Triplett, og hvordan han har nogle meget interessante adfærdsmønstre. Han kunne i hvert fald rigtig godt lide at samle på ting og tælle huse og så videre. Sådan rigtig, hvad kalder man det? Rigtig samler. Han er jo meget hyggelig. Og så har han havde sådan meget svært det var også en af de ting, Leo Kanner lagde meget vægt på, det her med en konkret ting, der adfærd, fordi Donald Triplett blev bedt om at skulle hænge et maleri op på væggen. Det kunne han ikke forstå, fordi han forstod ordet på, som at det skulle være oven på noget.
Så hvis man skulle have et maleri på væggen, det kunne jo ikke lade sig gøre, fordi væggen er jo ligesom flad. Så hvordan skulle den hænge på? Så det kunne han ikke lige få til at hænge sammen. Jeg mener, det er med et eller andet sted i Leo Kanders originale artikel der. Nå, og så er der så også, det er jo det, der så er sjovt. Det er, at Danmark er faktisk lidt tidligt på den. Hej Brian. I forhold til udviklingen. Fordi allerede før Leo Kanner og allerede før Hans Asperger, så er der på det her børnehjem i Himmelev, som ligger lige uden for Roskilde, der er der hende her, Sofie Madsen. Og hun har været selv rigtig meget autist. Det er jeg overbevist om. Det skriver hun faktisk også selv i sin værk. Men hun gør så blandt det, at hun opretter et børnehjem for egne penge. Hun køber en villa i 1926 og opretter et børnehjem for, det starter med 6 børn. Men så sker der så det, at det fortsætter med at være sådan lidt et lille børnehjem, men der kommer flere og flere børn. Og det er især rige forældres børn, der kommer på børnehjemmet, det er 20'erne, fordi på den her tid har det ligesom kun været rige forældre, og sådan, især adelsfamilier, eller ikke rigtig adelsfamilier, men sådan, det højere borgerskab har i hvert fald haft penge til at betale for, at de kunne have deres børn på et eller andet børnehjem. Sorry, jeg bliver ved med at kigge på det der kamera, det er jeg vant til. Ja, dernede. Men det, der så sker, det er, at der er ikke så mange børn på det her tidspunkt, fordi det er især de rige forældre, der sender deres børn afsted. Men i 1929, det skriver han i sin bog fra 1956, i 1929 så kommer der nemlig en særlig dreng. Fordi de andre børn er mere eller mindre sådan lidt mere omsorgssvigtede og følelsesmæssigt skadet. Men der kommer en særlig dreng i 1929 til børnehjemmet, så hvor hans forældre gad i hvert fald ikke have ham. Og drengen han hedder Ernst. Og Ernst er nok det tidligste eksempel, vi har på en autist i Danmark, med en beskrivelse af, hvordan han blev modtaget. Og så er citatet så fra bogen, at den dag Ernst kommer, så er der en læge, der netop var der den dag han kom, og som forsøgte at fløjte skarpt og at dingle med sit lommeur lige over hans øjne. Men han reagerede ikke. Stereotypt førte han begge hænder mod øjnene, bevægede fingrene og frembragte en snorende halslyd. Han syntes fuldstændig sansløst hensunket i sig selv. Indimellem skokker lå han, og lægen udbrød. Det kan man da kalde det glade vanvid. Det synes jeg meget. Det er en meget vild og meget sigende beskrivelse, fordi på det her tidspunkt har man jo bare set det socialt vanvid. Men det er jo ikke så underligt at tænke på, hvis man er autist og får dinglet et lommeur lige foran øjnene og bliver fløjtet lige ind i øret, at man så ikke lige nyder det så meget. Men det er i hvert fald den første rigtige autist, skriver Sofie Madsen også, fordi han har ligesom været han har været det, man vil kalde Kanner-autist, ikke? At han har levet op til de der meget stringente krav for at være autist på det tidspunkt, fordi spærregrænsen for at blive kategoriseret for autist på det tidspunkt har været meget høj. Man har ligesom skulle opfylde nogle meget strenge kriterier for at være betegnet som autist, eller som det så ikke hed på det tidspunkt, men psykotisk. Og det kommer vi også til nu, fordi efter en verdenskrig, så begynder man at interessere sig for børnepsykiatri rundt omkring. Og især i USA, så laver man det, der hedder The Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, som er forkortet DSM. Og det er jo, så I ved jo, jeg ved, så det er DSM-5, amerikanerne kører efter nu, og det er også den nyeste. Det var lidt for meget. Sådan der. Men det faktisk har jeg copy-pastet det. Det her det er den originale beskrivelse af autisme. Det er den hele beskrivelse af de der 6 linjer. Det hedder bogstaveligt talt børneskizofreni, fordi man mente, at det var en særlig form for skizofreni hos børn, autisme. Det skyldes især, fordi skizofreni opstår først i 15-16 års alderen. Det har noget at gøre med hjernens udvikling. Så man undrer sig meget over, hvorfor der var nogle børn, der begyndte at få skizofreni allerede som 3-årige. Så man valgte at kalde det børneskizofreni i stedet for. Især fordi man ville gerne have en eller anden form for
kontinuitet i, at der var ligesom kun skizofreni, og man skulle ikke dele så meget op i det, ikke? Men det var simpelthen derfor, også lige efter en verdenskrig, så har man ikke så meget appetit på at tale om noget biologisk og adfærd. Så det man gør, det er, at man ligesom siger, at den her, altså det må være skizofreni, fordi skizofreni er noget psykologisk, og det her, det er bare en anden udgave af det. Så vil jeg så lige kort fortælle om åndssvageforsorgen i Danmark, fordi den er vigtig at have med, fordi igennem det meste af de sidste 200 år, 150, har man i Danmark bare mere eller mindre haft det, der hed åndssvageforsorgen, indtil for nylig 1980, ikke? Det er også meget nyligt, men der har ligesom været det, der hed åndssvageforsorgen, som har været de anstalter og institutioner, hvor man har anbragt mennesker med handicap. Og i 1911, mener jeg det er, eller er det 1906, der opretter man jo Livø og Sprogø, hvor man Livø det er for kvinder, og Sprogø det er for mænd, hvor man har taget alle landets sindssyge, som man kaldte dem, eller åndssvage, og så har man bare puttet dem et sted, hvor man ikke lige skulle se på dem. Så man har ligesom prøvet at adskille de vanvittige fra de ikke vanvittige i samfundet. Og der er mange autister er ligesom bare endt på en eller anden institution et eller andet sted, og det er jo dem, der har haft det værst, fordi der har jo ikke været særlig autismevenlige kår der. Man har bare blevet spændt fast, eller fået et lille hjørne for sig selv. Og så selve ordet åndssvag betoner det her med, at man er jo svag i ånden. Altså man er ikke til stede, så man har jo ikke rigtig tænkt, at folk har mærket noget til det. Man har jo tænkt, at folk ikke var til stede inde i hovedet, og derfor har man ligesom kunne placere dem på en hylde et eller andet sted, lidt ligesom en bog. Så man har ikke tænkt så meget over det. Men ofte har det her været mennesker med en eller anden form for udviklingshæmning eller mental retardering oveni. Så de har jo heller ikke kunnet sige fra. Så de er jo endt på de her institutioner og anstalter i mange år, og nogle af dem har været der på livstid, og man har aldrig hørt noget fra dem. Der er skrevet nogle bøger om det. Der er en, der hedder Stine Grønbæk Jensen. Hun har skrevet om en bog, der hedder Erfaret Magt, som handler lidt om det der, og faktisk også om autister, eller om autisme. Meget kortvarigt. Men jeg har ikke lyst til at gå for meget, altså jeg har ikke selv haft appetit for at gå ned i arkivmaterialet og læse alt for meget op på det, fordi det er ikke så rart. Jeg læser mig alle de der beskrivelser om folk, der har haft det rigtig, rigtig skidt, så jeg vil helst ikke gå for meget i dybden med det, men det er vigtigt at have med. Men det, der er så interessant, det er jo, at i Danmark har vi haft den her åndssvage forsorg, hvor man har placeret alle de åndssvage. Men samtidig så opstår der efter 2. verdenskrig også rigtig mange børnepsykiatriske afdelinger. Det her med børnepsykiatri bliver sådan en ting. Der er en, der hedder August Wimmer, der allerede i 1909 skriver en bog om degenererede børn. Så det er jo ikke helt nyt efter 2. verdenskrig at tale om psykisk syge børn, som det hedder på det her tidspunkt. Men det første efter 2. verdenskrig, at der oprettes nogle afdelinger for det rundt omkring på de forskellige sygehuse i Danmark, blandt andet på Bispebjerg. Men det er især en, der hedder Margrethe Lomholdt, der opretter nogle afdelinger over i Risskov i Aarhus. Og det er især i Risskov, at der bliver gang i den i forhold til sådan, den autismemæssige del, fordi der er en læge, der hedder Birthe Høgh Brask, hun var bedre kendt som Trille, som bliver overlæge derovre. Og hun bliver faktisk verdenskendt for sin faglige viden inden for det, der er autismeområdet på det tidspunkt, som hedder psykotiske børn. Så, men hun bliver faktisk internationalt kendt for nogle af sine artikler om området. Det er især sådan noget med jeg-bevidsthed og de forskellige udviklingsfaser inden for autisme, der er meget interessant for de her psykoanalytikere på den her tid. For der er ikke nogen, der taler om autisme som noget biologisk. Man taler kun om det som en form for psykologisk traume. Og det skal vi så også lige ind på. For det. Det var det, der var en animation. Jeg synes nok, den har tilføjet nogle animationer, jeg ikke ville have. Nå. Men ja, men Birthe Høgh Brask, hun er også meget interessant i sig selv, fordi hun har været, hun har også været modstandskæmper under 2. verdenskrig. Hendes mand var Børge Hovmand, som var leder af en kommunistisk
modstandsgruppe. Så hun var også lidt en badass, men havde også nogle meget antikverede syn på autisme, som vi skal se om lidt. Men hun var i hvert fald rigtig førende inden for autismeområdet i Danmark, og hun havde rigtig, rigtig meget magt, fordi på den her tid, der har læger været sådan små enevældige konger. Så hvis man har været overlæge for en eller anden afdeling, så er der ikke nogen, der kunne sige ind imod. Så hvis hun har sagt, det der vil jeg ikke have, så var det bare sådan, det blev. Så var hun også totalt kommunist, og havde virkelig et fightergen, fordi da hun lukkede ned for mange samtaler, som jeg forstod det, ud fra nogle af de tekster og avisartikler, jeg har læst. Så når hun sagde noget, så lyttede alle bare efter. Nå. Men i forhold til det, jeg lige nævnte før, med det her med det psykologiske og efter en verdenskrig, så er man ikke så interesseret i, man er ikke interesseret i biologiske forklaringer af autisme. Så man må finde en anden forklaring. Så må det jo betyde, at autisme, hvis ikke det er noget, der er medfødt, det er jeg allerede helt sikker på. Det er jo ikke medfødt, for det kan jo ikke være biologisk. Så må det være sket efter fødslen, autisme. Hvilket betyder, at man skal give nogen skylden. Og det er jo klart, hvem giver man så skylden? Man giver kvinderne skylden, fordi hvem skulle det ellers være? Så man vælger jo bare at sige, at det er mødrene, der ikke har vist nok omsorg. Og det er især ham her, gutten, som I ser på billedet, det er en, der hedder Bruno Bettelheim. Hold kæft, der er mange, der havde ham gennem mange årtier. Han begik selvmord i 1990, og autismeforeninger rundt omkring hele verden jublede, fordi de havde ham så meget. Og jeg overdriver faktisk ikke. Det er helt, altså det har været meget grotesk. Men han var også en meget ubehagelig mand. Men i hvert fald, så får mødrene skylden for deres børns autisme. Og man siger simpelthen bare, at det er fordi, de har været koldere end et køleskab. Så man kalder det køleskabsmødrene. Tror jeg også bare lige til alle jer, der har været til jubilæet der, Autismeforeningens jubilæum sidste år, så er der nok nogle gentagelser der, I genkender. Men det er i hvert fald, og det var ikke kun Bruno Bettelheim, der var andre også, sådan en som Leo Kanner var også med på ideen om køleskabsmødrene, i hvert fald indtil 69. Og så Birthe Høgh Brask skrev også selv i 1960, at adskillelsen fra moren er ikke forløbet normalt. Deres jeg kan ikke stå alene, men de har opgivet kontakten med den virkelige mor og har trukket sig tilbage i autisme. Der er nogen, der vil ind. Så det var også, altså det har bare været totalt udbredt blandt psykologer og læger. Man har bare været dybt overbevist om, at autisme var noget, der var, altså det var noget, der var sket efter fødslen. Og det var især fordi, der var en kvinde, der hed Margaret Mahler, en ungarsk psykolog, amerikansk ungarsk psykolog, som havde en idé om nogle udviklingsfaser for børn. Man taler om den første fase, det er sådan, hvor barnet bliver født, og så er der sådan den symbiotiske fase, hvor barnet er en halvt, altså barnet psykologisk ser ikke sig selv som et individ endnu, men er i sådan lidt en symbiose mellem at være en del af mor og være en del af sig selv. Og så stille og roligt, så bliver barnet ligesom sådan adskilt fra moren, og så bliver det til et individuelt menneske. Men så er man så overbevist om, at på grund af omsorgssvigt, så sidder de autistiske eller psykotiske børn fast i den symbiotiske kontakt. De har ikke adskilt sig fra moren endnu psykisk, så man skal ligesom hjælpe dem lidt frem, eller skubbe dem lidt ud af den her symbiose på en eller anden måde. Og man ved ikke helt, hvordan man skal gøre det. Jeg har nogle beskrivelser senere, vi måske kan fyre af. Men man har nogle vilde idéer, sådan rent freudiansk, hvordan man vil fremskynde den her udviklingsproces. Men sjovt nok, så er der rigtig mange kvinder, især kvinder, der ikke er særlig tilfredse med at få at vide, at de er årsagen til deres børns autisme. Især fordi de ved, at det ikke er sandt. Så de bliver jo skide sure. Undskyld. Nu kommer vi til beskrivelserne. Men ja, de kvinderne blev skide sure. Men gennem psykoterapi har man ligesom forsøgt at give autistiske børn en jeg-bevidsthed. Og formået den her symbiotiske kontakt. Og jeg har et eksempel fra Niels Ernst. Det er en ny beskrivelse. Jeg har ikke hørt før den her. Og så skriver han: Vi ved, at det var angsten for symbiosen, der fik hende til at ønske sig velforankret i autismen. Akkurat som det udtrykkes i denne replik. Hvad vil du helst? Bo i en glaskugle eller dø?
Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det. Det er bare sådan lidt, hyggefreudiansk plader fra 60'erne. Men det er også faktisk, på den her tid har man faktisk kaldt glaskuglebørn autister, fordi man havde en idé om, at de adskilte sig fra omverdenen ved at bære deres egen lille glaskugle. Og hvordan bringer man sig selv, eller hvordan får man ødelagt glaskuglen og kommer ind i deres drømmeverden, kan man også tale meget om. Og så er der også en beskrivelse af en dreng i lille Ole, kalder vi ham bare, for jeg er ret sikker på, at det er et dæknavn. Vi kommer tilbage til Ole senere. Men som et eksempel på, man har jo set det psykoser, alt det her. Alt det, vi vil kalde sådan autistisk adfærd i dag, med det her med stemme, det her med at have særinteresser, eller ikke ville have øjenkontakt, eller have svært ved at tale, eller bruge sprog rigtigt. Man har set det som psykoser. Man har simpelthen set det som vanvid. Men lille Ole, han interesserede sig for eksempel udelukkende for reklamebilleder af sæbemærker, Lux, Rexona, Cadum osv. Og så blev de klippet ud af ugebladene og klistret op på store ark karton, og det samme gentog sig dag ud og dag ind i månedsvis, uden der tilsyneladende var noget fornuftspræget formål. Og som hans mor siger, det er som om en indre tvang behersker Ole i alt, hvad han foretager sig. Ja. Vi vender tilbage til Ole. Nå, så lige en hurtig fodnote til det der med behandling. Også med det her med psykoterapi. Jeg har ikke lyst til at gå ind i det alt for meget. Fordi jeg har også lyst til ikke at skulle vise alt for mange ubehagelige ting. Men i hvert fald, der er også andre andre behandlingsmetoder på det her tidspunkt. Man prøver ligesom at fjerne eller kurere autisme på alle mulige måder. En af dem er, man prøver med adfærdsterapi, for man er stadigvæk ikke. Adfærdsterapien kigger stadig på, at autismen er noget, der er forårsaget, ikke biologisk, men er forårsaget af omsorgssvigt på en eller anden måde. Men man prøver ligesom at rette op på det gennem noget adfærdsterapi. Og det er det, vi kender i dag som ABA, eller operant conditioning, som det hedder på det tidspunkt. Og der er en gut, der hedder Erik Schopler, der i North Carolina laver det, der hedder TEACH-programmet i 1971, som modsvar til det, og der er en lang historiografi omkring, hvordan det forløber, og hvordan de har en pingpong, de der forskellige teoretikere over i USA, og de kæmper sådan lidt om, hvem der skal være mest fremme i skoene med det der. Men det er en helt anden historie. Det synes jeg ikke, vi skal gå ind i for meget. Men i Danmark, det der er interessant, det er jo, der er jo Erik Schopler og ham, der hedder Løvås over i USA. De har ligesom deres lille kapløb om, hvem der skal lave den bedste behandling for autisme. Men i Danmark, der er der det interessant, det er hende her, Sofie Madsen, der har haft det her børnehjem. Hun er bare sindssygt dygtig. Hun kan virkelig et eller andet. Og i løbet af 50'erne, hun har haft mange omsorgsvigtede børn i løbet af tiden. Hun har også været der i 30 år eller sådan noget nu. Og så beslutter hun sig for på et eller andet tidspunkt, nu vil hun kun tage imod de her psykotiske børn. Fordi efter en verdenskrig, og især efter den her diagnosemanual kommer, så kommer der jo rigtig mange børn med autisme. Eller psykotiske børn, som det hedder. For der kommer også de her afdelinger rundt omkring, hvor man begynder at diagnostisere. Så flere og flere får diagnosen. Og så er der en anden ting, der også er vigtig her med. Det er jo så min egen hypotese det her, men jeg ved ikke om det, jeg tror det er rigtigt. Næsten overbevist om det. Og det er jo, at efter kvinderne kommer på arbejdsmarkedet efter en verdenskrig også, så kan man ikke længere passe sine autistiske børn derhjemme. Man skal have dem ud i institutioner, man skal have dem ud i skoler og så videre, hvor de kan blive passet i stedet for. Og der er ikke nogen skoletilbud på det her tidspunkt. Der er ingenting i Danmark. Der er et børnehjem i Roskilde, og det er det. Så alle forældre i hele Danmark kommer jo ligesom valfartende til hende her, Sofie Madsen, der ved et eller andet om de her psykotiske børn. Og så bliver de ligesom bare placeret der, og så ses. Og så er de ligesom smuttet igen. Men så til deres forbløffelse, så er der forældre, der har været sådan, mit barn er fuldstændig umuligt. Ham, Ole der, han kan jo ikke noget. Han samler bare reklamemærker for sæbe og er inde i sin egen verden, og så har de ligesom placeret ham hos Sofie, og så er de kommet tilbage igen efter 14 dage, og så har han det amazing, den lille dreng der, fordi han er kommet i et eller andet autismevenligt miljø, hvor hans behov er blevet forstået. Fordi Sofie Madsen har tydeligvis selv været autist og vidst rigtig meget, hvilket er meget interessant. Og så
det er især sådan, fordi hun også har en meget indlevende pædagogik. Hun er også vanvittig, Sofie Madsen. Hun er også meget underlig kristen og viser rigtig meget medlidenhed over for børnene og sådan noget. Men hun kan altså virkelig et eller andet pædagogisk. Og herover til venstre har jeg så, det er jo vores tidligere navn, Autismeforeningen hed i gang det der, og havde det der meget grimme symbol. Men det der er så meget sjovt, I er nødt til at se det, fordi der står bogstaveligt talt, altså forældrene, det er en, efter Sofie Madsen kunne kigge bort i 1982, altså forældrene er så taknemmelige, at de vil gerne ligge ved hendes fødder nærmest, altså de kan simpelthen ikke takke hende nok, fordi de er så taknemmelige for det, deres børn har fået gennem livet, fordi de har fået så god en tilværelse. Det synes jeg er meget sjovt, fordi Sofie Madsen var jo nok autist, så vi har altid kunnet et eller andet. Det synes jeg er sjovt. Men de her forældre, der så placerede deres børn hos Sofie Madsen, de synes, det kunne da være en meget fed idé, hvis vi lige lavede en forening. Den første autismeforening i verden, er den i Storbritannien, blev oprettet i januar 1962. Den hedder The Society for Autistic Children. Og senere samme år, så bliver der så oprettet en forening i Danmark, der hedder Psykotiske Børns Vel. Fordi det hedder psykotiske børn på det tidspunkt. Der er ikke nogen, der taler om autisme. Og det er så, foreningen bliver så oprettet den 14. september 1962. Og herude i venstre side, jeg har været meget fræk. Jeg har gjort sådan, så man ikke kan se det hele. Så I kan ikke, selvom det her bliver optaget, så kan I ikke tage den gode kilde. Fordi den vil jeg bruge senere til en bog måske. Ja, jeg kan prøve at se den på afstand. Det er de oprindelige vedtægter, det her. Det er rigtig historie. Den her. Ja. Håndskrift af det hele. Så er der de oprindelige vedtægter her fra 1962. Men foreningen, det var meningen, I ikke skulle kunne læse noget forresten. Det var bare, I kunne lige få lov at se. Men de her forældre danner også en forening, og det er jo især lidt rigere forældre, der danner den her forening, fordi i starten her er det jo, det handler jo meget om, at man har ingenting. Altså det er jo det, at der er ingen skoler, ikke engang private eller offentlige, der er jo ikke nogen, der har nogen løsninger på noget som helst for de her børn. Og så er man i øvrigt ovenikøbet får skylden for, at ens egen børn er autistiske, det bliver man rigtig bred over. Så man vælger jo ligesom at sammenslutте sig og danne et fællesskab. Og det ser man rundt omkring opstå i Europa og også i USA i løbet af 60'erne. Men det sker rigtig tidligt i Danmark, blandt andet på grund af det her børnehjem i Himmelev. Jeg tænker, vi holder pause, når den er helt. Og så en af de kvinder, der er hos Sofie Madsen, hun hedder Else Hansen. Det er hende der til højre. Og hun er en skrap madame, men hun har også nok været autist. Bare på en lidt anden måde end Sofie. Men hun bliver simpelthen så imponeret over Sofie Madsens arbejde. Hun er bare sådan, hold da kæft, du kunne virkelig gøre noget for min datter. Men Else Hansen er lidt en fighter på en anden måde, fordi hendes far er minister i den daværende Venstre-regering i 60'erne der. Jeg kan ikke huske, om han er boligminister, eller om han er et eller andet. Og han er også direktør i en porcelænsfabrik. Så det hun gør, det er hun får simpelthen, og hendes mand, Kjeld, er også skoleleder i Gladsaxe Kommune. Så det hun gør, hun får simpelthen bare taget alle sine netværk, og får simpelthen bare skubbet så mange penge sammen som muligt, og for 2 år efter den her forening blev oprettet, som hun også er en del af, så får hun simpelthen oprettet Sofieskolen i Sofie Madsens navn, og så opretter hun bare den første specialskole for autister i hele Norden. Det er meget imponerende, hun har gjort det, altså bare ud af det blå. Hun var meget vild. Og så, allerede i 1968, så sker der det, at der kommer en udbygning af Sofieskolen. Der starter med at være en lille villa, eller et lille hus, og så bliver det til en rigtig skole, de bygger. Og så blev kronprinsesse, og så senere i dag dronning, som hun er, dronning Margrethe, hun blev protektor for den her skole, og det har hun faktisk været lige siden.
Og det, Else Hansen har været sådan en isbryder, fordi det er hendes egen datter. Hun har været sådan, hendes egen datter skulle have et bosted. Hendes egen datter skulle have en skole. Hendes egen datter skulle have et arbejde. Så hun har ligesom bare været sådan, allerede år ude i fremtiden har hun vidst, der skulle være det her for min datter. Og så har hun ligesom fået, alle har hun ligesom gået i kølvandet på Else, og så har fået deres børn ind alle mulige steder. Så Sofieskolen bliver oprettet, så Elses datter kunne gå på en skole, og så allerede inden, jeg kalder hende ikke med navn, men Elses datter, ja, allerede inden hun er færdig med skolen, så skal der laves et bosted til hende, det er Højtoft, så det bliver oprettet i 75, og så skal der oprettes Sovi, som er som ligger i nærheden, som er en work, eller hvad kalder man det, et værksted hedder det, der var det. Et værksted for autister, så de kan lave forskellige småarbejde. Og de havde også 60 års jubilæum sidste år. 50 års, undskyld. Ja. Men men Else, hun har været rigtig dygtig som lærer. Men det har også været nogle hårde børn, hun har haft med at gøre. De starter med at være 6 børn, og så bliver det udvidet til 12. Men en af børnene, det er Arne. Arne, han er på billedet der. Det er fra hendes bog, der hedder Hvorfor lukker I døren? Og det er Elses egen datter. Jeg kalder hende bare Ellen, fordi det er dæknavn, hun bruger i sin egen bog. Ellen har det med, at hun forstår ikke, hvorfor dørene bliver lukket rundt omkring i huset og andre steder. Så hun bliver ved med at smække med alle dørene. Og så hver gang der er nogen, der lukker en dør, så kommer hun skrigende, hvorfor lukker I døren, hvorfor lukker I døren, og tager så blandt dørene og smadrer dem, indtil hængsterne falder af. Så alle dørene bliver holdt åbne hjemme hos Else i mange år, men så handler det ligesom om, hvordan får vi indrettet et eller andet system, sådan så Ellen ikke går og ødelægger alting, med alle dørene hele tiden. For det eneste, hun kan sige, det er bare, hvorfor lukker I døren. Men Arne der, han har så den meget grimme vane, at han kaster med mælken. Det er et kæmpe problem. Altså, det fylder meget i hendes bog. Det er... Hvad hedder det? Hvorfor lukker I døren? Om undervisning af psykotiske børn. Men Arne der, han har det med, at når de sidder til frokost og spiser, så får alle børnene et glas mælk. Men hver gang Arne får et glas mælk, så tager han vælter det. Og han vælter det altid, så det ryger lige ned i skødet på det barn, der sidder overfor. Det er jo skide sjovt, fordi så kommer de voksne løbende, og der er glas, der splintrer og alt muligt. Ikke? Så han bliver ved med det. Han bliver ved med at smadre de der glas, og det er det, man kan se, han laver på de her billeder. Det er, at han har kastet med mælkeflaskerne, og så skal han få lov til at samle alle skårene op selv, fordi Men det, der så sker, det er, at Else finder på en lusket plan. Det er, at der er en dag, hvor alle børnene skal have is. Og så har Arne kastet med mælken igen. Og så sidder Arne der. Alle børnene får is, undtagen Arne. Og Arne, han sidder der og vipper i stolen og siger, Arne skal også have is, Arne skal også have is. Og så kommer der en af de voksne og siger, det er rigtigt, Arne, du skal have is. Men is spiser man. Men jeg ved, du ikke er længere tørstig, for du vil jo ikke drikke din mælk. Is spiser man kun, når man er tørstig. Og siden den dag, så kastede Arne aldrig med mælkeflaskerne igen. Fordi så vidste han, at han ikke ville få is. Det er man med hård pædagogik, men det virkede åbenbart. Videre. Else Hansen har været lidt Danmarks Lorna Wing, tror jeg. Men hvis I kender hende, Lorna Wing, det der sker i løbet af 70'erne, hvilket vi lige har sprunget over, det er jo så, at Lorna Wing, hun er britisk forsker, og hun har også selv et barn med autisme. Og hun er med til at oprette den britiske forening. Og hun i løbet af 70'erne, især i slutningen af 70'erne, der genopdager hun, eller opdager Hans Aspergers værker, og læser dem. Og hun synes, at det virker rigtig logisk, det her med at tale om autisme som noget lidt bredere, fordi Hans Asperger i sine værker taler om autisme som noget lidt mere spektrumagtigt. Ikke helt, men en lille smule. Og så går det op for Lorna Wing, hun har sådan en åbenbaring. Hun står en dag og venter på toget, og så ser hun en mand, der har 2 uger på sit
armled, eller håndled hedder det. Et for London Time, og et for Beijing Time, tror jeg det er. Og så går det op for en gud. Der er jo langt flere autister i samfundet, end vi går og aner. Fordi indtil det her tidspunkt har de jo kun set autisme som noget meget, meget smalt. Men det går op for en, at det er jo et spektrum, fordi man går altså ikke med 2 uger, medmindre man er lidt spøjs. Så hun redegør blandt for i 79, at autisme er et spektrum, og så senere i 81, der vil hun udbrede Aspergers syndrom, som hun kalder det. Det er hende, der opfinder Aspergers syndromet, altså diagnosen. Og så sker der det, at i 1987, da den senere diagnosemanual så udkommer, den amerikanske Diagnostic and Statistical Manual 3, så bliver Aspergers syndrom en del af den. Så der bliver diagnosen, hvad kalder man det, mere bred. Tilbage til Else Hansen, fordi jeg tror allerede, det går op for nogle af jer, hvorfor er der ikke flere autister, der bliver nævnt i det her, Alexander? Du lovede, at der vil være nogle autistiske stemmer i det her. Jo, nu. Det er også fordi, jeg har været sådan lidt, der er beskrivelser af autister. Nogle af dem er ikke så gode. Men der er også mange steder, hvor der er autister, der har skrevet noget. Men som vi kan se her, det er da Else Hansen gik bort i 1985, hun fik brystkræft desværre, og døde. Og så er der en af de forhenværende elever af Sofieskolen, som har skrevet digt til hende, og så videre. Det er meget fint, det her digt. Men jeg har siddet og læst igennem flere gange og tænkt, fordi det kommer jeg til om lidt, men jeg har også læst andre digtsamlinger af en autist, eller autister. Og nogle af dem er lidt, er det her nu, er det dem, der har skrevet det, og så videre. Og det er fordi, der kommer en bølge i løbet af 80'erne. Man bliver meget interesseret i noget, der hedder håndstøtte og faciliteret kommunikation. Det her, jeg ved ikke, om det her digt er skrevet med håndstøtte. Jeg ved ikke, hvem det der er. Jeg beklager meget, at det navn bare fremgår, men det er en offentlig kilde. Men der er simpelthen det opstår i løbet af slut 70'erne og udbreder sig fra Australien, fordi der er en eller anden kvinde, der man opfinder det, der hedder faciliteret kommunikation og håndstøtte. Det er den samme ting. Det er, så billedet viser, nu har jeg blokeret deres ansigter, så man ikke kan se, hvem det er. Men det er helt bogstaveligt talt, at man tager især sprogløse autister og mennesker med handicap og støtter dem i at bruge hånden til at kommunikere over især et tastatur eller sådan nogle staveplader. Og det er jo det er sådan lidt et brandfarligt emne, fordi folk har glemt lidt om det, men det bliver faktisk stadig brugt i dag. I dag bruger man bare en iPad. Men det er jo det her med, at man kan ikke rigtig vide, hvem det er, der bruger hånden. Om det er den person, der har handicap, eller om det er hjælperen eller støtten, facilitatoren, som det hedder, der guider hånden og skriver det, som personen gerne vil have, at den handicappede eller person med handicap skal skrive. Så problemet er jo netop det her med, at inden for autismeområdet, så begynder der at komme det her i løbet af 80'erne. Så det her digt, I lige læste før, ved jeg faktisk ikke, om det er skrevet med håndstøtte. Fordi hvis det er det, så kan man jo ikke med 100% sikkerhed sige, at det alene er den autistiske person, der har skrevet det. Ikke at, og det der er et kæmpe problem, eller det der er meget svært at sige noget om, det er jo, at både på Sofieskolen og også på Himmel Børnehjem har der været tegn på, at både Sofie Madsen og Else Hansen har brugt noget, der mindede om faciliteret kommunikation i lang tid. Men det er ikke tydeligt, at de har brugt det, der hedder faciliteret kommunikation, som er rigtig kommunikation. Man har lært børnene at skrive med kuglepen eller blyant på et stykke papir, så de kunne lære alfabetet osv. Men om man har decideret have prøvet at kommunikere og få dem til at skrive lange digte og poesi osv., det er jeg ikke helt overbevist om. Men i hvert fald, især når det kommer til længere tekster, som vi så her før, med det her lange digt, så er det jo svært at sige, hvis det er skrevet med faciliteret kommunikation, om det i virkeligheden er en pædagog, der har skrevet det. Men det er noget, vi har. Altså, det er jo et meget interessant emne, der er blevet glemt. Der opstår det, der hedder miraklet i M-huset. Miraklet i Vange, det er 1989, mener jeg. Der er der
kommer der en facilitator fra udlandet, og skal undervise personalet i at bruge faciliteret kommunikation. Og så inden for få dage, så kan alle beboerne på M-huset faktisk tale og kommunikere helt perfekt, uden problemer. Og det er jo mennesker med svære udviklingshæmninger osv., der aldrig har kunnet tale før. Så ja, det er i hvert fald det er noget at tænke over. Ja, jeg tror, vi holder en pause lige om lidt. Det er et godt punkt. Det er et godt sluttidspunkt måske. Jeg skal se, når vi tager lidt. Ja, det er et godt tidspunkt. Så jeg tror, vi vil holde en pause nu. Skal vi sige, at vi kommer tilbage klokken... Når der er 10 over. Det er fint. Jeg kan se, at der også er nogen, der kommer ind og kommer ud. Og sådan, jeg ved ikke, om det er et tegn på, at folk synes, det er et rigtig dårligt oplæg, eller om, om det er, fordi det er for langsomt, eller hvad der foregår. Ja. Er I live? Jeg får en enkelt thumbs up. Jeg skal nok være med at bede om applaus. Måske allerede gået. Okay, tak. Jeg skulle bare være sikker på, at I stadig levede. Vi ses igen 10 over, skal vi ikke? Ja, fedt nok. Jeg slukker lige min mikrofon. 10 over, så starter vi igen.
Ja. 1 minut. Her er vi punktlige i Autismeforeningen. Det skal gøres ordentligt. Så går vi i gang igen. Jeg håber, I fik en lille hurtig pause. Jeg gjorde i hvert fald. Men i forhold til det her med faciliteret kommunikation, så der er noget, jeg gerne vil nævne, men jeg tænker, det går sgu ikke. Jeg ender i juridiske problemer. Der er nogen, der sagsøger mig for at udstille folk. Men jeg tror, jeg vil fortælle historien alligevel. Der er en mindre celebrity i Danmark, en skuespillerinde, der udgav en film i 1980 om sin søn, som var autist også. Men det fremgår ikke af filmen, at han er autist. Men hun har så senere skrevet et indlæg i et pædagogisk tidsskrift om brugen af håndstøtte, hvor hendes søn her, han har så svær autist, eller har en mental retardering også, og kan ikke kommunikere. Men hun siger så, at det tog lang tid at lære sin søn at bruge håndstøtte. Men til sidst, altså de rullede rundt på gulvet, og det var blodigt, og det var en kamp osv. Men til sidst, så fik hun en indsigt i hans pagt med Gud, og hvordan han afstod fra at bruge sine hænder, for at Gud ville trøste ham, og at han ville forblive som et barn resten af sit liv. Men nu kan de jo tale om alt, fordi nu bruger de igennem, og nu kan de kommunikere igen gennem håndstøtte. Så det må I jo så vurdere derude, om den er god nok eller ej. Jeg er skeptisk i hvert fald. Bare en lille smule. Nå. Men det der så sker, det er, at autisme er et nicheområde på det her tidspunkt, selv i 80'erne, da man begynder at holde op med at sige psykosen, rigtig kalder det psykotiske børn. Det begynder at hedde autisme lidt mere, især efter Lorna Wing og den nye diagnosemanual osv. Man ændrer ligesom fokus. Og det der jo også sker, det er jo alle de børn, der fik autismediagnose, eller blev kaldt psykotiske børn i 60'erne der, de er jo ikke børn længere, de er blevet voksne. Så hvad er de nu? Nu er de bare psykotiske, eller hvad? Og så, det er jo også en af de store problemer, det er jo, at det i Danmark, der er det jo børnepsykiatrien, alle de her mennesker er inde under. Så den dag de bliver 18, så bliver de jo bare smidt ind i åndssvageforsorgen, eller bliver sendt ud i samfundet uden hjælp osv. Så der er jo ligesom bare sådan en cut, og et kæmpe problem der. Så det bliver der også kæmpet meget om. Men så sker der jo ligesom det, at man udvider ligesom forståelsen for, hvad autisme er. At det ikke bare, man er hverken psykotisk, og man er heller ikke et barn kun. Så hvad er man så? Men det der så sker, det er jo så interessant nok. I 1988, der kommer der en berømt film, der hedder Rain Man. Og det er Dustin Hoffmans karakter der til venstre, som vi alle sammen kender. Men han er jo så heller ikke kun autist, han er også savant. Men det er ligesom det billede, folk får en helt anden forståelse af, hvad autisme er lige pludselig. Så er man sådan, gud, det er jo ikke fordi han er vanvittig, han er jo bare genial, eller han er bare anderledes. Og der sker ligesom et eller andet skift der i løbet af 80'erne, i slut 80'erne, hvor man går fra at tænke på autisme som et eller andet psykose relateret til at være noget helt andet. Og der har en stor påvirkning på den måde, man fremadrettet taler om autisme. Og man kan tydeligt se også foreningen ændrer jo navn her fra Psykotiske Børns Vel til Landsforeningen Autisme i løbet af 90'erne. Eller faktisk i 89 blev det til Landsforeningen for Autister, og så senere Landsforeningen Autisme i 93. Så der kommer bare sådan et andet skifte lige pludselig. Og det kommer voldsomt stærkt, og der kommer en kæmpe tilslutning, og man udvikler mange steder lige pludselig skoler og døgninstitutioner for autister. Fordi der kommer også mere eller mindre en eksplosion i diagnostiseringen. Og så kommer der en ny forståelse for autisme også. Her har vi Dimitrios Sarkopoulos. Han var amerikaner, men flyttede til Danmark, fordi han fandt dansk kone. Og så ville han også gerne, så arbejdede han også på Sofieskolen under Else Hansen. Men da Else Hansen døde, så overtog han som forstander af Sofieskolen, og så lavede han også lige om på retningen for, hvad der skulle foregå der på den gode måde. Og her er et rigtig godt citat fra ham fra 1988. At det er faktisk et direkte citat til hende tidligere, hende der Birthe Høgh Brask, fordi han i en bog
til hende, da hun blev pensioneret i 88. Der blev der lavet en bog til hende, så var der en masse danske fagpersoner inden for autismeområdet, der ligesom skrev en artikel i hendes bog, og som sådan en ære. Og så skrev Hark Kobos her bare lige sådan fordi han var blevet gjort til nar i løbet af 70'erne. Han var psykolog forresten. Og de andre psykologer gad ikke hænge ud med Demetrios. De synes jo, han var vanvittig for alle de ting, han sagde. Blandt andet det her. Vi arbejder ud fra den opfattelse, at infantil autisme og beslægtet forstyrrelse overvejende er et resultat af medfødte biologiske og arvelige afvigelser, der medfører kognitive, sproglige og sociale og kommunikationsforstyrrelser. Vi betragter altså ikke autisme som en følge af psykologiske traumer, et afvigende forhold mellem forældre og barn, eller som et resultat af følelsesmæssige frustrationer i barnets tidlige udvikling. Bum! Og det synes jeg er et meget flot punktum der. Det er fordi, man kan tydeligt mærke der i 1988, ud fra alt det, jeg har læst, at der kommer sådan et skifte, hvor man ditcher fuldstændig den der, eller den hænger stadig ved hos nogen, men man ditcher rigtig meget den der idé, fordi det er bare forældet. Altså det er sådan noget underligt psykoanalytisk. Man er gået helt over til at se autisme som noget biologisk, og forældreforeningerne har også været meget med på at hjælpe i den retning. Fordi mange af forældreforeningerne er jo også en social bevægelse. Det her med, at man vil gerne kæmpe for at ændre nogle vilkår i samfundet. Og et af de vilkår er jo så, at de har vel kæmpet rigtig meget for, de her forældre, at de ikke selv skulle være skyldnere eller årsagen til autismen. Og en af de måder, det er jo så at støtte forskning, der viser, at autisme er biologisk. Det er han så et godt eksempel på, at han viser det. Så oprettede Demetrios Hark Kobos også Center for Autisme i 94, som stadig eksisterer, og er et af verdens førende forskningscenter i autisme. I får lige et ekstra citat af Demetrios der. Han havde det ikke. Nej. Rigtig godt citat. Nu er det ikke med der. Det er lige frem. Men jeg forstår stadigvæk ikke, hvordan han skrev det her i den her tid. Det er meget underligt. Han siger nemlig, og det er kort efter det der, han skrev det samme, et par sider senere, så skriver han, vi må ikke udelukkende opfatte autistiske personer som afvigende, sygelige eller forstyrrede, eller autisme som en sygdom, der skal rettes op på, eller arbejde på at få dem til at tilpasse sig vores tankemåder, ønsker, normer og ambitioner. Deres måde at opleve og tænke på er måske anderledes, men ikke forkert. Derfor kan vi ikke uden videre pådutte dem vores måde at leve på, men må give dem mulighed for at lære sammen med os, ligesom vi skal forsøge at lære at forstå og lære af dem. Så han var meget progressiv og fremadsynet i sin autismetilgang. Og han havde også en kæmpe, altså når man spørger fagpersoner i dag, alle har mødt Demetrios Hark Kobos, altså nærmest alle, ikke? Og han kendte også Sofie Madsen og Else Hansen. Og han er ligesom i deres fodspor, han har ligesom taget alt det gode for dem og ført videre, ikke? Så det er meget interessant. Altså mange af de her personer, jeg har nævnt indtil videre, har jo ligesom haft mange tråde ude, så mange har mødt de her på forskellige konferencer og kurser osv. Men især Demetrios, han døde desværre i 2011. Jeg nåede heller ikke at møde ham. Men der er mange, jeg har snakket med, der har mødt ham og været sådan, wow, vildt. Jeg tror sikkert, der er sikkert nogle af jer, der også har mødt ham, hvis I har været heldige. Men, der er sgu da nogen, vi har glemt. Autisterne, og det er jo rigtigt nok. Men det er også fordi, der sker det, at i løbet af 90'erne der begynder man at udvide diagnosen, jo, så lige pludselig så får man fanget, nettet bliver lidt større, så man får også fanget flere af de mennesker, der faktisk kan tale for dem selv. Blandt andet sådan en som Temple Grandin, hun blev først sendiagnostiseret som 63-årig i sin tid der i 40'erne eller 50'erne, der får hun jo at vide, at hun er hjerneskadet. Og det har hun så sådan officielt haft diagnosen på, men så bliver hun jo så senere omdiagnostiseret. Men hun er jo så en af de meget, meget berømte autister, altså nok den mest berømte autist, der er, og laver jo så en bog i 1986 om, hvordan det er at være autist, og er også med til at skabe den her bølge om autismeopmærksomhed, ikke? Og så er der Jim Sinclair, som er en af de første selverklærede non-binære personer i sin tid, er også kendt for at udgive et digt i 1993, der hedder Don't Mourn for Us. Det er meget sådan kendt digt inden for autismemiljøet. Og de er også med til at oprette
Autism Network International i 92 var sådan en gruppe kun for autister. Fordi der sker det, at det er i slut 80'erne og start 90'erne, der kommer der også de her, jeg ved ikke om man kalder det en borgerkrig, men der kommer i hvert fald et opgør med alle de pårørende foreninger her, hvor man er sådan lidt hård. Der er ikke så mange autister her, det skal vi lige være sure over. Og så skal der lige sådan et split, hvor man gerne vil være rigtig vrede i et stykke tid af gode grunde. Men det er Sinclair der, og de skriver så i det, der er sådan meget, jeg ved ikke om man kalder det digt, eller sådan en manifest. Det er meget polemisk, men et af dem er jo i hvert fald det her med, at man skal i hvert fald det her med, at det er okay at være autist, fordi der er mange forældre på den her tid, der er meget ked af, at de får børn med en autisme-diagnose, og det sætter Sinclair ligesom nogle ord på. Fordi de var ligesom selv, som indtil de var 12, tror jeg, snakkede slet ikke. Havde ikke lyst til at snakke, og deres forældre var ligesom meget ked af, at Sinclair var autist. Men de har sig selv haft et rigtig godt liv, mener de, og har ikke behov for, at andre skal have ondt af dem. Og så skriver de så, you didn't lose a child to autism. You lost a child because the child you waited for never came into existence. That isn't the fault of the autistic child who does exist, and it shouldn't be our burden. We need and deserve families who can see us and value us for ourselves, not families who vision us is obscured by the ghosts of children who never lived. Grieve if you must for your own lost dreams, but don't mourn for us. We are alive, we are real, and we are here waiting for you. Det er jo både lidt smukt, men det er også, man stikker lige kniven ind, ikke? Der er ikke lagt fingre imellem mig. Og der også var en animation. Men i forhold til autister i Danmark, så tænker jeg, at vi skal lige snakke om Valormanden. Jeg ved ikke, om I kender ham, men nu sker det igen det der. Men Valormanden, det er ham her. I 2001 kommer der nemlig, kommer der en dokumentar i Danmark, der hedder Valormanden. Den bliver lavet af Danmarks Radio, og det er faktisk en af grundlæggerne af foreningen her, Autismeforeningen. Det er altså 2 af grundlæggerne. Det er deres søn, Martin. Og Martin, han har en særinteresse på at samle for zebra-reklamer for gamle ugeblade, og især fra vaskemiddel, især vaskemiddelpakker, også fra mærket Valo. Det er hans sjove navn. Martin, han er så også savant autist. Han er sådan lidt Danmarks Rain Man, bliver han portrætteret som i den her film, dokumentar, og den ligger faktisk på Bonanza, man kan bare se den. Og den er virkelig god, fordi den sætter jo ligesom Martin i højsædet. Han får ligesom lov til selv at fortælle mange af sine følelser, og hvad han går og tænker. Så han får ligesom sat ord på rigtig meget af det, han synes er vigtigt i sit liv. Men han er jo også særlig på den gode måde, ikke? Han er en ener. Og så, hvis vi husker tilbage på lille Ole tidligere, så er der jo ret mange fællestræk. Jeg tror næsten, der er så mange fællestræk, at jeg vil sige, at det er den samme person. Men et dæknavn. Og det interessante er jo netop den her udvikling, der er i synet på autister. At man kan se, at Ole, som man blev kaldt dengang, det var jo noget tvangshandling, det var noget psykotisk, det her med de her zebra-reklamer. Mens i den her Valormand-dokumentar bliver det ikke portrætteret som noget forkert eller noget sygeligt. Det er bare en virkelig fed hobby, han har, eller en meget god interesse. Og det viser noget om sådan opfattelsen af autisme har ændret sig fuldstændig. Fra at han har haft nogle tvangshandlinger til at han er bare autist, eller han er bare ekscentrisk også, ikke? Det synes jeg er meget interessant. Så er der så, nu kommer vi så længere ind i nutiden, og det her, jeg begynder der sker jo så sindssygt meget. Altså det der sker, det er jo i løbet af 90'erne, som vi kan se på den her graf, så efter 94, der kommer der ICD-8 udkommer, som er The International Classification of Diseases, edition 8, og så kommer der DSM-4 udkommer, og der bliver diagnosen udvidet lidt mere, men det bliver udvidet nok til, at der er rigtig mange, der skal have den. Lige pludselig så går det op for, altså mange af de har en diagnose, eller mange bliver AFC-diagnostiseret osv.,
Så lige pludselig så kommer der en kæmpe eksplosion i, hvor mange autister der er. Det er kun i Danmark, det her. Så det vil sige, at der kommer jo ligesom, jo flere mennesker der er, jo større og bredere bliver området også, ikke? Og så altså, jeg vil ønske, at jeg vidste mere om sådan nutidig autismehistorie, end jeg gør, men jeg ved desværre ikke nok til, jeg føler ikke, jeg ved nok til at lave nogle flere slides omkring det, så jeg vil bare sådan snakke lidt løst om det nu. Og der sker sindssygt meget. Altså, der er jo autismekonferencer og så videre, rundt omkring, der bliver oprettet. Der bliver jo oprettet dusinvis af forskellige steder rundt i landet med botilbud og psykologer og alt muligt, og jeg kan dem ikke dem alle sammen desværre, men det er bare for at sige, på det, lige pludselig her i 90'erne, så siger det bare bang. Altså det kan man tydeligt se. Så det område, der ligesom har været et nicheområde i, ja, jeg ved ikke, 50 år, lige pludselig, så siger det bare, flyver det bare afsted. Og det er jo som vores levetid nu, kan man jo så sige. Jeg er født i 97. Så det er jo efter den tid, der ved vi jo også lidt mere, skulle jeg til at sige. Så jeg har ikke haft et stort behov for ligesom at genfortælle for meget af det nu, for jeg tænker, mange ved godt, hvad der er sket de sidste 20 år, fordi jeg selv levede i den tid. Men der sker jo blandt andet, bare lige nævne et par få ting, og det er jo, at der er mange foreninger for kun autister bliver oprettet rundt omkring i verden. Der bliver lavet nogle forskellige netværk. Der er dem, der hedder ASBIS. Der er Aspergerforeningen i Danmark, blev oprettet i 2002. Men der er også dem, der hedder ASBIS for Freedom, der laver Autism Pride Day 2005. Det bliver afholdt hvert år den 18. juni. Og så i 2013 udkommer der så Diagnostic and Statistical Manual 5 i USA, hvor alle autismediagnoserne bliver lavet om til det, der hedder ASF, autismespektrumforstyrrelse. Så det er jo ligesom der, hvor man kan sige, det er der, hvor vi er i dag. Der er ikke så mange nedslagspunkter, synes jeg kan komme på, som er sådan virkelig skelsættende, fordi det har været sådan en meget hurtig udvikling, og der har ligesom ikke været så mange bump på vejen, ikke? Vi breder os bare mere og mere ud, fordi området er blevet så stort. Og så kunne jeg kunne nævne dusinvis af autister nu. Det er næsten svært at indskrænke det. Der er Greta Thunberg, der er alt muligt. Altså, jeg tror bare, jeg holder det til det. Men ICD-11 er så ved at udkomme. Altså USA er jo, 10 år foran på autismeområdet i forhold til Europa, så ICD-11 er først ved at blive udrullet i Danmark nu, hvor man bruger det samme diagnosesystem, som amerikanerne har brugt i 10 år. Så det er jo, altså, spektrummet er blevet bredere og bredere, og det er jo ikke en dårlig ting. Det betyder heller ikke, at diagnosen er blevet udvandet som sådan, men vi er bare blevet bedre til at vide, hvem det er, der er autister i dag. Og flere og flere kan selv sætte ord på, hvem de er. Ja, jeg håber ikke, det gik for stærkt. Der var lige 30 år, der bare lige fløj forbi. Men jeg skulle til at sige, det er jo sådan lidt svært at altså indfange de sidste 20 år, synes jeg, med sådan en person eller et sted, som man kan før i de 90'erne, men hvis det skulle være et sted, så er det måske Autismeforeningen, eller jeg ved ikke, sådan nogen som Center for Autisme eller sådan noget. Men nu skal jeg se, jeg har det sidste slide. Men jeg synes især også, hvis I gerne vil læse videre om autismens historie, fordi det er også noget af det, der kommer lige pludselig også en kæmpe interesse for autismens historie der i løbet af 10'erne. Og det er jo, at der bliver udgivet flere bøger. Der er jo blandt andet Adam Feinstein, han udgiver en bog, der hedder The History of Autism. Der er blandt andet en del om Danmark med i. Han er pårørende selv. Han har selv en søn med autisme. Og hans bog er blevet kritiseret lidt for at være sådan lidt weird, fordi han skriver kun om pionererne inden for fagområdet, der skriver meget lidt om autister selv. Der er lidt om Temple Grandin. Jeg har lavet lidt samme nummer her, desværre. Jeg har prøvet virkelig at få så mange autister med som muligt i dansk sammenhæng, men det er virkelig, virkelig svært, fordi der netop er det der med håndstøtte, og det er skidt. Men og så efter, det sker nemlig, der kommer sådan en hurtig skifte, ikke? Fordi der er lige pludselig, så er der ingen autister, der siger noget rigtig længe, og lige pludselig, så er der rigtig mange. Og det er virkelig svært sådan at finde et par, hvor det virkelig passer ind.
Så, men i hvert fald, hvis man gerne vil læse en bog om autismens historie, skrevet af en autist, så er Mitzi Waltz rigtig god. Hun har også skrevet en bog for 2013, den er faktisk rigtig god. Og hun bruger også noget af Adam Feinsteins bog. Alle de her bruger vist den forrige bog som kilden, nærmest skulle jeg til at sige. En lille smule. Jeg ved ikke, den eneste jeg ikke har læst, det er Steve Silbermans. Nu kommer jeg til at spoil. Det er Steve Silbermans Neurotribes 2015. Don Suckers bog er ret god også. Den vandt den, hvad kalder man den? Hvad er den nu? Hvad er det, den, jeg kan ikke huske, hvad prisen hedder. Den der, den var nomineret til en... Nej, det har jeg glemt. Det er den store pris der inden for journalistik og bøger. Den helt store. Den var nomineret til det. Og så er der Bonnie Evans, der har skrevet en bog, der hedder The Metamorphosis of Autism, A History of Child Development in Britain. Så der er også begyndt at opstå sådan, nationale historier nu, simpelthen om, hvordan autismen-historien var i Storbritannien. Og jeg overvejer lidt, om jeg skal skrive autismens historie i Danmark. Det kan I jo så mærke efter det her oplæg. Jeg synes, det lyder spændende. Jeg har i hvert fald tænkt mig at overveje at gøre det. Og så skrive autismens historie gennem 100 år, fordi det om 3 år, så er det jo Himmelev Behandlingshjem, hedder de så i dag, Himmelev Børnehjems 100 års jubilæum. Så kan man jo skrive en bog om alt muligt. Og der er mange ting, jeg ikke har altså jeg har prøvet virkelig, jeg beklager meget, jeg synes selv, jeg ved godt, der står skrive nu, men jeg håber virkelig, jeg har prøvet at domme det her virkelig meget ned. For jer er det sikkert super overvældende, for mig så jeg føler virkelig, jeg har indskrænket min viden i det her oplæg, eller foredrag her. Fordi der er rigtig mange ting, jeg ikke vil nævne, fordi det har været for omtåligt, eller fordi der har været for, skal jeg skrive den på? Ja. Men så skal vi skal crowdfund den, fordi det er jo så planen. Så så kunne man crowdfund det fra medlemmerne, og så kunne man skrive bogen. Og så har jeg tænkt, så det fede ved det er, at de her bøger, alle de her bøger er skrevet af, hvad kalder man det, af pårørende eller fagpersoner. Der er ingen autister udover Mitzi Waltz, der har skrevet en bog om autismens historie, så det går rigtig fedt der med at sætte et punktum for Danmarks autismehistorie. Men det starter med en autist, hende der Sofie Madsen, og det slutter med en autist. Det synes jeg kunne være rigtig sjovt. Og så skal og jeg har masser af mennesker ind over det her projekt, der kan vi hjælpe til. Og jeg tænker, at I også kunne synes, det var sjovt. Og der skal jo være et kapitel om alle. Altså det, jeg skal have et møde med Sovi på torsdag omkring det. For de havde faktisk tænkt sig at skrive en historie om autismens historie. Men de kan ikke skrive den færdig, for de mangler alle kilderne. Fordi de ligger alle sammen der. Jeg har dem alle sammen inde på mit kontor. Håndskrevne kilder og alt muligt fra hele vores foreningshistorie. Alle medlemsbladene og sådan noget. Så de kan ikke gøre det uden mig. Det er meget sjovt. Men ja, det var egentlig det. Og så som sidste præmie, så synes jeg, at I skal vide, at jeg har også skrevet speciale i historie om autismens historie. Det er derfor, jeg ved så meget om det. Men i den forbindelse, så skulle jeg prøve at finde Valermanden der. Og det var rigtig, rigtig svært, fordi hvordan finder man ham? Han er jo umulig at komme i kontakt med. Men så var jeg så heldig. Jeg sad i metroen, og jeg sad faktisk og tænkte, hvordan kommer jeg i kontakt med ham, og jeg havde let, og man kunne ikke finde ham. Der er en Facebook-side af muligt. Og så satte han sig helt tilfældigt bare over for mig i metroen den dag. Og jeg fik en selfie. Så jeg har fotografisk bevis på det. Det er virkelig sjovt. Så, men jeg tager imod spørgsmål nu. Og det var det. Jeg har stillet applaus, det går også an. Men jeg ved ikke, om hvis der er nogen, der gerne vil stille spørgsmål med mikrofon, så kan I godt det. Så kan jeg vist unmute jer kortvejen. Man skal bare række hånden op. Tak. Jeg håber, det var godt og noget værd. Jeg har jo ikke selv rigtig overvejet det. Kan man sige. Hvad står der her? Tak. Ellers I må også gerne skrive spørgsmål. Det er så fint. Jeg håber, I nød det. Der er også næsten gået 2 timer. Tak, Sissel. Er det så let? Det hele er optaget, så... Nå, okay, tak, Kate.
Jeg synes selv, det ikke var... Jeg synes selv, det manglede nogle elementer. Men jeg kan jo lave et ekstra nummer på et tidspunkt, men jeg synes jo, det er ærgerligt, hvis folk skal have lomletterne klar. Fordi det bliver ikke super rart at dykke ned i rædselskabinettet af autismens historie på den måde. Tak. Tak, Mia og Jasmin. Tak, Niel. Hvad står der der? Kunne ikke komme på. Lad os se lidt, Kristin. Ja, sådan er det jo. Jeg kan ikke se, om der er nogen, der har spørgsmål. Jeg var ellers forberedt på at svare på alt muligt sjovt. Jeg blev diagnosticeret i 2009. Allerede da jeg var i vuggestue eller dagpleje i 2000 eller 99. Jeg er født i 97. Der var pædagogerne var bare sådan lidt, der er noget helt galt. Så jeg blev udredt, men fik ikke diagnosen. Jeg var for god sproglig, men jeg havde rigtig mange tegn på infantil autisme-diagnosen. Alt undtagen det sproglige. Jeg var lidt for kontaktsøgende. Men jeg fik så blev udredt igen i 2009, hvor jeg fik ADHD-diagnosen og NLD-diagnosen. Og som I ved, så er NLD det er ikke en rigtig diagnose. Eller den var, den var ikke, hvad kalder man den? Den var ikke rigtig i diagnosesystemet, så jeg blev omdiagnosticeret, da det nye diagnosesystem var på vej der i 2015. Der var der rygter om, at ICD-11 ville komme. Så der fik jeg Asperger-diagnosen. Jeg håber, det var nok til dit spørgsmål, Mads. Så står der, Katrine siger, er det muligt at se oplæg igen på et andet tidspunkt, og også dem, der kommer de næste dage, hvis man ikke har mulighed for at komme til... Nej, ja, det bliver helt bliver optaget. Det her bliver optaget lige nu. Så det skal du ikke være bange for, Katrine. Hvad tænker du om kombinationen af atypisk autisme og svær OCD? Det er et godt spørgsmål. Altså nu har jeg har ikke selv OCD, men atypisk autisme, der er jo 5 autisme-diagnoser i ICD-10-systemet. Der er infantil autisme, som er under diagnosen F840. Så er der atypisk autisme, det er F841, så er der Aspergers 845, og så er der GUA og GUU, som er 848 og 849. Så atypisk autisme er jo den autisme-diagnose, der er tættest på infantil autisme, men hvor der er nogle nogle karaktertræk, der ikke er helt opfyldt. Så hvis man har både atypisk autisme og svær OCD, det passer vel egentlig meget fint sammen. Altså, det kan jeg ikke se noget problem med. Min søster har også OCD, og hun er også autist. Fedt, tak. Har du gået på specielt? Jeg har gået i almindelig folkeskole. Og fucking helvede, mand. Hvor kan man finde optagelsen? Jeg tror, det kommer op på hjemmesiden. Kan man måske få mulighed for at printe nogle af dine slides? Ja, jeg kan godt lægge slidesene op, men jeg ved ikke, hvor gode jeg synes, de er. Så står der nope. Jeg ved ikke, hvad det var svar til. Behandling modarbejder hinanden. Er det i forhold til det med autisme, atypisk autisme og OCD? Det kan godt være, at de modarbejder hinanden. Ja, jeg kan ikke se noget problem, at man kan få begge diagnoser, hvis det er det, du spurgte om. Jeg kan godt se, at det er et svært dilemma, man står i. Ja. Jeg har arbejdet i Autismeforeningen siden den 1. november sidste år. Og så har jeg skrevet speciale
Eller jeg har været inde i foreningen her, læst deres kilder igennem siden januar sidste år. Jo, det er mig, der er med i Autoradio. Det er helt rigtigt. Der kan jeg også høre mig. Jeg er blevet lidt en celebrity i autismemiljøet, det er ikke så godt. Jeg skal også holde oplæg på Sikon, hvis jeg kommer der. Ja. Hvad skal du have, Jasmin? Ja. Men jeg tænker, jeg venter lige 10 minutter, så folk kan lige summe og tænke over. I må gerne stille flere spørgsmål. Hvilken bog kom til? Det er fra den, der hedder Hvad med mig? Om autistiske børn og unge fra 1988. Den er en meget interessant bog, den der har Cooper så skrevet. Den er årtier foran sin tid. Han har et helt kapitel kun om seksualitet hos autister. I 1988, det jeg forstår jeg slet ikke. Altså, han har virkelig været fremmede synet. Det er virkelig, ja. Ja, sikkert også skidesvært at komme med til. Men mindre man arbejder i Autismeforeningen. Ja. Men ja. Men hvis du er medlem, så kan man, nu er der jo faktisk, der er udsolgt på Sikon nu. Men hvis man er medlem, så kan man for 75 kroner se med på, jeg tror det er op til 3 oplæg. Så kan man se med online. Kan du anbefale nogen, som har ekspertise i forhold til både autisme og OCD? Nu, nu er jeg jo ikke vores socialrådgiver, så jeg kan ikke anbefale. Jeg ved ikke, om jeg kommer i problemer rent arbejdsmæssigt, hvis jeg begynder at anbefale nogen. Så jeg tror, jeg hellere vil sige stille. Jeg kender nogen, måske. Der er både muligt, så er der psykologisk ressourcecenter, og så er der, der er en, der hedder Maiken Håkansson. Hun arbejder også inde i København. Hun er meget special i det der med autisme og angst. Men ikke lige med OCD. Det er mere, ja. Men ja. Nå, du er i Jylland. Fuck. Ja, okay. Jo, ja, mødet ved malermanden. Det var, han var faktisk, det er det mest underlige altså det var surrealistisk, fordi jeg havde gået i ugevis og tænkt, hvordan skaffer jeg lige et møde med ham. Men jeg mødte ham jo bare i metroen, og så sad jeg der, og så var sådan, er det dig? Og så var han sådan, så sagde jeg sådan, Martin, og så var han sådan, ja, det er mig. Og så vendte han sig ligesom sådan om, og så så var jeg sådan, jeg sidder og skriver speciale om dig lige nu, og så hæver jeg bare min computer frem og viste ham alle mulige sjove kilder, og det synes jeg bare var sjovt. Og var sådan, eller han var ikke interesseret, men han var sådan, okay, har du nogle gamle ugeblade med reklamemærker i, og sådan, så var jeg sådan, det har jeg desværre ikke. Men så spurgte ham om Sofie Madsen, så var han sådan, jeg var med til hendes begravelse, og så var sådan, var du det? Ej, hvor spændende, og sådan, så inviterede jeg ham hjem til mig, og så han kom hjem til mig et par måneder senere, jeg har hans telefonnummer stadig, og så spiste vi frokost sammen, og han ville ikke snakke om noget med mit speciale. Det gad han ikke, og det respekterer jeg fuldt ud. Han ville bare gerne snakke om rutsjebaner og forlystelsesparker og Svend Svingarm og det hele. Der er en, der gerne vil ind. Det vil være slut. Så, ja. Men det var meget sjovt, det med Valomanden. Han er jo virkelig sød, men han er altså en ener. Så, men han kunne ikke bruges til mit speciale, desværre. Men det var en rigtig fed oplevelse. Jeg kom til, det var starten af 2022. Og jeg lige da han skulle gå, jeg skulle følge ham hjem igen. Eller op til stationen der, til bussen. Og så bad han om et mundbind.
Og så tog jeg pakken og var sådan her. Og det var meget dumt af mig, fordi så kiggede han bare på mig, og så tog han hele pakken. Fordi han forstod ikke, at det var bare et mundbind, han skulle have. Så han tog bare den hele. Så måtte jeg lige forklare ham, nej, rolig nu, Martin, det er bare bare tage en enkelt. Nå, det var meget sjovt. Ja, der var mange af de, men han er jo utrolig sød, men han ser jo ikke sig selv som autist. Han ser jo sig selv som helt normal, og det er han jo egentlig også, et eller andet sted. Er du klar? Ej, det ved jeg sgu ikke, hvordan. Det ved jeg sgu fandme ikke, hvordan jeg klarede folkeskolen. Det ved jeg virkelig ikke, du. Jungleloven. Det er naturlig adfærdsterapi, skulle jeg til at sige. Jeg har bare overlevet, du. Ja, det var ikke sjovt. Ja, Valmand, han så alt fuldstændig bogstaveligt. Nærmest. Ja, ja. Han tager det helt aldeles bogstaveligt. Men han er utrolig sød. Men han vil også gerne vide, jeg ved ikke, om jeg har set dokumentaren, men han kan jo godt lide at overnatte hos fremmede. Altså han vil ikke sove i samme seng, han vil bare gerne have et gæsteværelse at sove på sofaen eller gulvet, han er røvlig glad. Han skal bare han synes det er sjovt at være hos andre, så det første gang jeg snakker med ham også, så var sådan, har du et gæsteværelse? Hvor jeg var sådan, roligt, du skal kun komme i det her tidsrum, og det er her, den her adresse, og så skal du gå igen. Så var det var han helt med på. Så lige så snart man giver ham gode retningslinjer for, hvad der skal ske, så var han helt med på det. Og så er han jo, han glemte faktisk, han er jo kendt for at være Danmarks Rain Man, han kan huske alt, gode øjne, ikke? Men han glemte faktisk vores første aftale. Så jeg stod og ventede på ham på stationen, så jeg ringede til ham, hvor bliver du af? Nå, det havde han lige glemt. Ups. Så alt kan han altså ikke huske alligevel. Nej, han forstår slet ikke sarkasme. Det tror jeg ikke. Men altså, nu er jeg jo heller ikke, jeg har mødt ham et par gange, ikke? Men jeg lavede heller ikke jokes med ham. Jeg sad og var meget, jeg tror også meget seriøst. Han er jo ikke dum. Han er jo et vældig interessant menneske. Om jeg forstår ordsprog til en måde, ja, jeg er dårlig til kropssprog, men jeg forstår godt ordsprog. Ja. Hvorfor er der så mange nu, der får diagnoser nu end for 10 år siden? Det er fordi, man er bedre til at... det er sjovt, du spørger det, fordi det er jo mig, der sidder og skal finde ud af det der for vores forening. Det er jo fordi, der er 2 årsager til det. Man er blevet bedre til at diagnostisere simpelthen. Man er simpelthen bare bedre til at opfange, og man diagnostiserer tidligere end før. Og så sendiagnostiserer man jo også flere, ikke? Så dem, der ikke er blevet diagnosticeret tidligere, de bliver fanget i nettet nu. Og så er det også simpelthen for de diagnosekriterier, man bruger. Det er ikke fordi, de er blevet udvandet, men de er blevet mere skarpe i deres måde at definere, hvad autisme er. Og den skarphed er også, at man breder det lidt ud. Så man ser simpelthen bare flere ud fra deres profil. Så det er ikke, men der er ikke flere, der får autisme på den måde. Det er ikke en sygdom, der spreder sig. Så det er ikke fordi, det kalder man det. Der er ikke steppebrand. Det er virkelig sjovt. Det er den fedeste arbejdsplads. Det er super autismevenligt jo. Og det er jo, jeg synes bare, det har været spændende. Noget af det har været horribelt at læse om, men det er en helt anden sag. Der er mange af de historier. Jeg har rigtig mange læserbreve fra Autismebladet fra før i tiden. Både i 70'erne især.
også lidt i 80'erne, men der er altså nogle horror stories imellem. Så. Men det har været det er interessant at dykke ned i autisme. Ja. Jeg håber en helt kursusdag. Hold da kæft, mand, så brænder jeg altså sammen. Shit, hvem siger ja til det? Nej, det gider jeg sgu ikke. Nej. Kan det passe, at psykiatrien vil fjerne Aspergers til bare at kalde det autisme? Ja, det vil de jo nok gerne. Men der er jo rigtig mange, der ikke ved, at Aspergers diagnosen er en autisme-diagnose. Det er jo det. Det kommer jo bag på mange. Det er derfor, man er jo helt ved at gå væk fra at tale om Aspergers til i ICD-11, som er det nye. Der kalder man det slet ikke Aspergers syndrom længere. Det er ved at blive udfaset jo. Der hele kommer til at hedde autismespektrumforstyrrelse, og så kommer der til at være flere dimensioner under autismespektrumforstyrrelser. Så. Jeg skal nå et tog her 2 minutter over 8. 9 må det være. Fuck, jeg har glemt at sætte mit ur. Så jeg tænker, der er 5 minutter mere, hvor jeg lige tager spørgsmål. Og så vil jeg smutte. Men ja, jeg tror, men de vil ikke fjerne Aspergers på den måde, de vil, eller det vil de jo nok, men det er ikke fordi, man mister sin diagnose, man får bare autisme-diagnosen i stedet for. Så. Ja, der er stadig 37 mennesker herinde, hvad sker der? Ja, der kommer til at være 5 underkategorier inden for SF. Der kommer til at være 2 dimensioner. Der kommer til at være med eller uden mental retardering. Det er sådan 2 dimensioner, og så kommer der til at være 3 overordnede kategorier, som er det, de kalder kategori 1, 2 og 3. 1, det er ligesom dem, der har eller meget mild eller ingen sprogvanskeligheder. Og der er både med eller uden mental retardering. Kommer der til at være kategori 2, som er moderat eller svær grad af sprogforstyrrelse med eller uden mental retardering, og så kommer der til at være kategori 3, som er med mental retardering og uden sprog. Og så under det kommer der til at være 2 andre kategorier. Det er jo så, altså autisme kommer til at være med diagnosekoden A602, og så er det de 5, jeg lige har nævnt, det er så 0, 1, 2, 3, 5. Og så så kommer der til at være 2 andre kategorier under det. Og så ud over det, men det der med ASF-diagnosen, den kommer til at være meget mere, hvad kalder man det, skræddersyet til folks behov, fordi så kan der være underdimensioner, har man angst, har man et eller andet, så kan man koble det på sin diagnose. Og sanseprofiler også. Jo, det kommer med i det nye diagnosesystem, så kommer der funktionsniveau på den måde. Men og så siger Lene, jeg har en datter, der er diagnosticeret med Asperger, som håber, det bliver afskaffet på grund af sammenhæng med nazismen. Ja, det håber jeg også. Men altså sådan, det der er med det, er, hans Asperger var ikke selv nazist, men han var sådan lidt for samarbejdsvillig med nazisterne. Der er skrevet en artikel af en, der hedder Herwig Scheck fra 2018, om det, som hedder Hans Asperger and National Socialism. Den er vist open access, den kan man læse. Underligt, der ikke beskrives funktionsniveau og sansprofil i forhold til SF. Det gør de. Man kan bare gå ind på ICD-11 og så skrive autism. Google, så kommer det frem. Nå. Ja, tak for i dag. Ja, tak skal du have, Brian. Og god bedring. Ja. Tak.